Godmorgen. Så blev det sgu... og vi startede ud med vores sædvanlige Fortunate Son, og det var jo en sang, der blev skrevet under Vietnamkrigen, og er faktisk en sang, der direkte italesætter The Draft under Vietnamkrigen, med at de fattige blev bare hævet ud af deres byer og sendt til bootcamp, for nu skulle der kraftedeme nogle amerikanske tropper ind i Vietnam og forhindre de skide kommunister i at overtage hele Sydøstasien. Og i dag markerer vi jo også lidt en dag. Det må man sige, det er en glædesdag. En dag, som alle åbenbart har bemærket, at det er den 4. maj, og der er flag over det hele i byen, og Hobro fejrer virkelig den her dag. Og det er der en eneste grund til, og det er, at vi er tilbage i studiet. Vi er tilbage i Hobro. Vi sidder her. Søren, Daniel og Kibo ligger under bordet. Ja, selv Kibo er kommet med i dag. Hun er kommet på benene igen. Ja, studiehunden som studietæven, overtæven, som jo måtte igennem en operation af sit knæ. Og, ja, det var forfærdeligt. Ja, og, hun er stadigvæk ikke helt op at køre endnu. Hun hæler ikke så godt, siger dyrlægen, men hun er på vej. Og der vil jeg jo gerne lige slå et slag for, hvor fantastiske dyr hunden de er. For da Kibo, hun så mig, vi har ikke set hinanden i lige så lang tid, som vi ikke har set hinanden i et det er i hvert fald 3 måneder. Det er 3 måneder, ja. Og, jeg så dig lige efter, at jeg nærmest havde brækket 2 ribben på dig. Ja, lige præcis, hvor jeg og skulle køre dig hjem. Hvor jeg blackoutede under en udsendelse. Det regnede vi ikke med at ske i dag. Nej, det håber jeg ikke. Så skal jeg nok lade være med at brække din ribben. Jeg prøver at lade være med det. men altså, jeg vil sige, da jeg kom hertil, og jeg åbnede døren, og Kibo var indenfor, altså hun kunne i hvert fald godt genkende mig. Og hun har det jo meget mere gøj af mig, sådan, i hvert fald da vi så hinanden sådan en gang ugenligt. Hun havde alt for travlt med at være glad til at gøj af mig den her gang. Hun pev nærmest. Hun pev nærmest, ja. Hun var virkelig glad. Ja. Og det er aldrig sket før. Det er aldrig sket før, nej. Så vi er alle sammen glade for at være tilbage og kunne give jer den lyd, I fortjener. Og det vil vi også være med vores anden podcast, Filmtrip. Ikke Filmtimen, men Filmtrip. Du har lært det nu. Det kommer vi også til at optage i De Vante Gemakker, som er min stue. Så vi kommer altså til at være sammen igen. Vi har trådt ud af karantænen, men vi har masser af håndsprit, og vi har kaffe. Vi har kaffe med håndsprit, så vi bliver i den grad... Jeg vil vente om og så sige, at vi har masser af kaffe, og vi har også håndsprit. Ja. Altså, jeg har jo bare hældt håndsprit direkte ned i kaffen, fordi jeg har hørt fra en mand med hår i USA, at det skulle passe, hvis man får håndsprit direkte ind i blodet, så... Jamen, det er godt lige at være lidt på forkant. Så forsvinder det. Jeg kunne godt velkommen tilbage, Søren. Jo, tak. Det er dejligt at se dig. Og kaffen er god som sædvanlig. Jeg vil godt lige starte med et lille hængeparti fra sidste gang. Jo. Hvis du kan huske, at vi havde noget med en chef for Aalborg Storcenter, som sagde noget med, at de var ved at eksplodere. I Aalborg Storcenter er der så tomt, at gangene giver ekko. Storcenteret har også været lukket i ugevis, men her er det ikke frivilligt. Det er bestemt af regeringen. De må bare ikke åbne, til trods for, at de har endnu mere plads end IKEA. Vi må have godt 4.000 herinde, og det har vi altså aldrig på én gang herinde. Altså, der er jo et flow hen over dagen. Folk, de kommer og går. Og er vi 1.500 max, tror jeg, på én gang herinde. Og der er altså god plads. Vi har jo brede gange. De 2 butikscentre er stillet forskelligt, til trods for, at de begge uden problemer kan overholde myndighedernes anbefalinger. Og forskellen vækker undren på Christiansborg. Jamen, jeg kan godt forstå, at der er nogle storcenter, der er frustreret over, at de ikke må åbne for deres aktiviteter igen. Særligt når man kan se, at der er butikker som IKEA, der godt kan få lov til det, hvis ellers de lever op til forskellige retningslinjer. Hos IKEA er de glade for, at de frit har kunnet åbne. I Storcenteret glæder de sig bare til, at det bliver deres tur. Vi skal i gang. Vi er ved at eksplodere over det her, og vores folk, de trænger bare til at komme på job igen. Der kan vi jo høre, at chefen for Aalborg Storcenter, direktøren jo i den grad har taget pressetræning,
hos nok Nordjyllands største personlighed, som jo er knaldperlen Walid. Den pligten er ved at eksplodere. Jeg kan ikke klare mere. Ingen andre. Ingen der er ingen, der kan finde ud af at eksplodere på samme måde som Walid, og nu direktøren for Aalborg Storcenter. Det står simpelthen ud af ørerne på ham. Det var fjollet indtil. Men jeg tænkte bare, da jeg bare hørte det, der tænkte jeg, det bliver vi lige nødt til at... fordi han har da godt nok taget nogle timer. Men en anden ting, det er jo, at i USA, hvis vi lige... Vi skal lige snakke lidt corona først, og så skal vi nok rykke væk til noget andet, det lover vi. Men vi skal lige starte med corona, fordi at nu har Mette Frederiksen jo sagt, at der er mulighed for... Det må være anden fase af genåbningen af Danmark. At der kommer noget, at der bliver sagt noget om det efter den 10. maj. Jeg tror, vi kan regne med, at i næste uge, der får vi måske de samme... Det kan godt være, at vi får en klar melding, men det kan også godt være, at vi får det samme, som efterhånden er ved at være kutyme ved de her pressemøder med, at vi ikke rigtig får noget at vide. Der står 3 mennesker, og der ikke rigtig har koordineret med hinanden, og så får vi en masse ingenting snak. Sådan synes jeg i hvert fald, det er med de pressemøder, der har været den seneste tid. Men det er jo igen, altså det er fandme også svært at så komme med en udmelding, som skal gælde for hele Danmark, ikke også? Jamen, tænk nu, hvis man lige træffer den forkerte beslutning. Det er det. Og det er fandme skidt at så stå og være den, der skal sige, det er sådan, det bliver. Men det er jo også bare, altså hvis man... Trump. Men hvis man ikke tør og bare sige et eller andet, og ligesom bare sige, og det her, det skal I bare blive ved med at gøre, og så skal vi nok genåbne på et tidspunkt. Så står vi sådan som sådan en flok høns i en hønsegård og siger, okay, vi venter bare på genåbningen, Og så kommer den aldrig. Nej. Og så prøv at tænke sig, hvis det her, det bliver vores liv nu. Så bliver vi stresset og begynder at lægge æg, der ikke smager godt, og... Ja. Jamen lige præcis, tænk hvis det her, det bliver vores værd. Nej, det gør det heller ikke. Jamen, kan du forestille dig det? Ja, det kunne jeg snilt. Folk går jo i spåner over, hvad gør vi nu i vores forretning, og hvad skal vi gøre her, hvor vi kommer aldrig ud, og sådan. Jamen så lev dog livet som om, at det her, det er dit liv nu, og det bliver ikke anderledes. Prøv at høre. Kør din forretning, som var coronaen har for evigt, indtil det bliver anderledes. Og det er jo i hvert fald det, vi kan sige, så man burde gøre som individuel. Men en anden ting er jo også selve kommunikationen omkring det her, om hvor meget vi egentlig kan få at vide, fordi jeg synes godt nok, at kommunikationen fra vores øverste ledere efterhånden er ved at tage fejl af at tage form af en meget, meget vag karakter, og det har vi jo selvfølgelig også et lille telefoninterview, faktisk. Vi kan have telefoninterview i dag. Ja, vi får det lige penslet lidt ud af vores egen husjournalist, om så at sige. Vores journalistiske knytnæve, vores uafhængige journalistiske knytnæve, Jeppe Søge. Hej med jer. Nu har Mette Frederiksen jo åbnet op for, at skal vi sige, anden fase af genåbningen kan måske komme på tale her den 10. maj. Ja. Og vi kunne godt tænke dig sådan snakke lidt om, også fordi vi ved, at du har sådan mange tanker omkring, sådan, hvordan kommunikationen har været fra politikernes side omkring den her coronakrise. Vil du fortælle lidt om hvordan du synes, at skal vi sige, Christiansborg har håndteret hele kommunikationssituationen? Jeg synes, det er udmærket at nedlukke for at være på den sikre side, og alt det der, det er med på. Men kigger vi på kommunikationen, så synes jeg, det har været elendigt. Og det viser sig jo, hvor dårlige vi i virkeligheden er til alt det her. Der er regeringen på den ene side, som jo er dem, der udstikker de politiske retninger. Det har de været meget enrådige omkring. Der har de ikke forhandlet særlig meget med andre, men bare selv valgt, hvilken retning man skulle, og så har de andre nikket, fordi man tør selvfølgelig ikke andet. Altså tænk, hvis man ikke havde nikket, så havde vælgerne jo været rasende på en, ikke? Ja, det er klart. Det er klart. Det er en helt speciel politisk situation, selvfølgelig, hvor man jo nærmest ikke kan andet end at klappe hælene sammen og sige, nej, hvor er du dygtig. Den er vi jo så kommet over nu, for nu handler det jo om, hvordan man genåbner. Ja. Hvis vi lige bliver kort ved det, jeg talte om lige før, netop, hvordan har det så været undervejs? Det var det, du også spurgte om. Ja, præcis. Jamen, altså, der kan man sige, der sidder jo forskellige myndigheder. Der sidder Styrelsen for Patientsikkerhed,
der sidder Sundhedsstyrelsen, der sidder Statens Serum Institut, og det er i virkeligheden 3 styrelser, der arbejder med hver sit område. Sundhedsstyrelsen er dem, der samler det hele og giver det videre til politikerne. Serum Instituttet er dem, der har styr på virus, og patientsikkerhed er dem, der skal sætte op, hvilke regler du skal følge, Søren, når du går ud i verden. Ikke? Ja, præcis. Det, der har været problemet undervejs, det er, at Kåre Mølbak over for Statens Serum Institut, han siger så én ting, og det er jo hans lille virkelighed, som er vildt indsporet, for det skal den være. Så siger Sundhedsstyrelsen noget andet, fordi de forsøger at samle lidt på det hele, og så står forvirringen tilbage hos regeringen, der går ud med deres meget fluffy politiske symboler, og der er puttet alt mulige fine ord på. Ikke? Ja. Når de 3 står på samme pressemøde, så bliver det ret tydeligt, at de ikke snakker ordentligt sammen. Og det gør jo, at vi hele tiden har fået forskellige beskeder. Ja. Jeg har gennemgået nogle af dem på min Facebook, men så får vi besked om, at folk, der er syge, de skal endelig bare sende deres børn i skole alligevel, og så får vi besked om, at det skulle vi alligevel ikke have gjort, og så siger regeringen, at det skal vi, og så siger nogle andre, jamen så får de fravær. Altså, det har været en stor rodet omgang. Ja. Og det, så kan man sige, det er jo, hvad der sker. Det sker, når der sker noget uventet som det her, så er det klart, at der bliver det ret tydeligt, at man ikke måske har en kommunikationsplan på det her. Det er sådan set det, jeg efterlyser. Ja. Det jeg så synes, der kommer oveni, som jeg næsten vil sige er lige så slemt, eller måske det værste, det er, at vi som befolkning også begynder at udskamme os, der begynder at råbe op. Yeah. Det vil sige, hvis der er en journalist, der stiller et spørgsmål på et pressemøde, så får han pludselig at vide, at han er negativ, og han er en idiot, og han skal holde sin kæft, og han skal gå i takt og alt det der. Yeah. Det synes jeg er næsten det største problem, for der mister vi noget vigtigt. Ja, lige præcis. Og det er jo netop det, fordi at det er jo fint nok, kan vi sige, og det snakkede vi faktisk om siden sidst vi snakkede sammen i de søforklaringer. Og det er jo, og det er jo det der med, at det er jo fint nok lige til at starte med, kan man jo sige, at der må man ligesom forholde sig til, hvad myndighederne siger, okay, det må vi så gøre. Og nu er vi jo så et godt stykke inde i forløbet. Og så er det jo lige pludselig, at man så begynder at sige, jamen altså, måske skal vi begynde at tænke lidt over, hvordan vi sådan kigger på det på den lange bane, og så begynder man at stille spørgsmål, og så kommer befolkningen så og råber op om, at man er en idiot og negativ, hvis man har en anden. Det må da være utroligt træls som journalist, når man lever af at spørge. Jo, det er det da absolut, og det kan så være, for eksempel har jeg jo de sidste 3 dage råbt om et notat, som er helt forkert, og som bygger på nogle helt forkerte tal, og der fik jeg jo rigtig meget at vide, og har fået, altså der er ikke grænser for, hvad jeg ikke er blevet kaldt de sidste 3 dage. Jamen, jeg har også fulgt med i dem. Ja, men det er sindssygt. Jamen, men så i dag... Jamen, folk er vanvittige på de sociale medier, når jeg har kigget igennem nogle af de tråde. Ja, altså, jeg bliver i hvert fald kaldt sjove ting at sige. Men det er vant til, og det har jeg prøvet gennem 30 år. Det er sådan set, det præller fuldstændig af på mig. Ja. Men i dag, der kommer det jo så frem, at det er rigtigt nok. Han er gået til bekendelse. Notatet siger ikke noget om virkeligheden i dag. Og politikerne var jo klar til at forhandle på baggrund af den liste, så det er godt, at nogen råbte. Ja. Der vil jeg sige, der kommer de samme ikke lige tilbage og siger, gud, det må du undskylde. Jeg troede bare ikke, du havde ret. Der er rimelig tavst. Ja, det er klart. Men det jeg taler om, er ikke nødvendigvis det her med, at man bliver udskammet. Ski med det. Altså dem, der går i takt, de er selvfølgelig rasende på dem, der siger et eller andet kritisk i forhold til at gå i takt. Ja. Det er helt i orden. Jeg synes, vi skulle have stillet spørgsmål gennem hele forløbet. Vi skulle have turet udfordre en regering, fordi det, de jo selv sagde, var, vi kommer til at begå fejl. Det var det første, hun sagde overhovedet. Vi kommer til at begå fejl. Jamen, er det så ikke vores forbandede pligt at finde de fejl, så vi kan få dem rettet? Må man ikke engang pege på fejl, så de bliver rettet? Så er det jo helt håbløst. Så har vi jo et samfund, der gerne må begå fejl, og vi må ikke engang sige, at de er begået. Og det kan jo også... I og med, at man har den tilgang til det, det kan jo også starte en glidebane af, at jamen, hvad må vi så stille spørgsmål ved overhovedet? Skal vi så også sige, at hele skattesagen, må vi heller ikke stille spørgsmål ved det? Må vi heller ikke stille spørgsmål, hvis der kommer svindel om, som jeg tror, der kommer, svindel med alle de her kompensationer, der kommer
med de her hjælpepakker. Må vi heller ikke stille spørgsmål til det, når det kommer. Så jeg kan godt se, hvad det er for en glidebane, vi er inde på. I hvert fald er der en mulig glidebane. Jeg siger ikke, det er sådan. Jeg tror faktisk godt, vi må stille spørgsmål om skatteting og sådan noget. Men man må bare ikke stille spørgsmål om det her. Nej. Men der synes jeg, vi skal huske, og netop i dag, og jeg ved godt, det er sådan en sammenligning, hvor man virkelig begynder at få shitstorm. Ja. Men helt ærligt, i dag fejrer vi nogen, der råbte og skreg på det helt rigtige tidspunkt om, at noget er ved at gå den forkerte vej. Og jeg sammenligner, vil jeg godt lige sige, bare for at slippe for shitstormen, jeg sammenligner ikke Mette Frederiksen med Hitler. Nej. Så er det sagt. Jeg siger bare, at dengang han kom til, havde vi en regering, som sagde, kom du endelig bare hertil, det er der ikke nogen problemer med, og danskerne skal bare tie stille. Ja. Det var der nogen, der valgte ikke at gøre. De stillede spørgsmål. De var kritiske. De gjorde så også ting, som den fjende krævede, altså med bomber og alt muligt andet. Det er jo ikke det, vi er ude i med en virus som vores fjende. Men det er sgu da vigtigt, at vi stiller spørgsmål. Hold op, hvor er det vigtigt. Og netop for at kunne pege på de fejl, så de ikke bliver begået. Præcis. Og så vi lærer af det. Præcis. Det er jo det, man gør i et samfund. Det er det, man gør i et demokrati. Og det er da gerne sådan et, vi skulle åbne. Det er da min intention. Ja, og det er lidt den demokratiet og talefriheden, der i den her situation er ved at gå lidt fløjten, kan man godt sige. I hvert fald er risikoen der. Jeg siger ikke, den er ved at gå fløjten. Jeg siger, risikoen er der. For eksempel kunne man jo være politisk og så sige, hvis man havde lyst til at åbne et totalt socialdemokratisk drømmesamfund, så har man muligheden nu. Ja, vi har lukket samfundet fuldstændig ned. Vi har stoppet alt, hvad der hedder kritik. Vi har stoppet den frie presse, for dem har vi sørget for, at befolkningen udskammer. Og nu har man så mulighed for, som den store statsmoder, at stille sig op på pulten og forklare, hvilket samfund vi åbner. Et samfund, hvor vi først ser på de kærlige ting, og de ældre og børn og bla bla bla, og så må de der virksomheder og pjat og ballade, det må vi kraftedeme vente med, fordi det betyder ikke noget. Altså hvis man vil, kan man åbne et socialdemokratisk drømmesamfund. Ja. Og det er jo ikke meningen med et demokrati, at bare fordi hun lige har stafetten i en krisetid, at hun så har lov til at åbne det, som hun gør. Jeg siger ikke, det er det, hun gør. Jeg siger bare, at det er det, der kan ske. Og derfor er der brug for os alle sammen. Ja, man kan også mærke, du har været i mange debatter, hvor du er blevet kaldt mange ting, fordi at du er altid lige god til. Jeg siger ikke, at det er sådan, jeg siger bare, og den er jo altid god lige at have, når man er i en god diskussion på de sociale medier. Ja, man bliver slået ihjel. Ja, præcis. Men altså, Mette Frederiksen, kan man jo sige, altså, jeg tror også, at der kommer et stort backlash mod hende, når vi på et tidspunkt er på den anden side af det her. Så tror jeg, at folk begynder at blive kritiske igen. Det håber jeg i hvert fald. Jamen det håber jeg da også, og det siger jeg ikke ud fra en politisk sammenhæng, men jeg siger det fordi, at hvis en krise lige pludselig kan gøre halvdelen af os til socialdemokrater, så er det jo, en krise kan jo ikke ændre vores politiske ståsted, det bør den i hvert fald ikke kunne. Den bør ikke kunne ændre hele vores ståsted, og det vi står for, og det vi mener, og det vi er. Jamen så er det jo helt galt. Så er der noget, der er gået fløjten undervejs. Ja, det skal vi passe på. Det skal vi nemlig. Jeg synes, vi skal passe på vores samfund. Jamen, altså, vi kan kun sige, at vi er totalt enige, og vi er glade for, at der er andre, der også har den mening, fordi vi prøver også lidt ligesom at, selvom vi ikke har den største rækkevidde i verden, så prøver vi også ligesom at sortere lidt i det bullshit, der hersker omkring den her situation, med at man bare skal, tale alle andre efter munden. Ja, det er den eneste bullshit, man kan pege på, fordi det, de siger, kan jo være rigtigt. Ja. Altså, jeg går meget, meget gerne ind i debatter, som du også kan se i kommentarsporet. Ja. Jeg svarer alle, og jeg gør det så meget, jeg overhovedet kan. Ja. Men dem, der bare skriver, ti stille, gå i takt, eller bliv hjemme, eller du er kraftedeme ikke biolog. Altså, der må jeg simpelthen bare sige, nej, det er jeg ikke. Og folk, der peger på, at vindmøller er den rigtige vej, de er heller ikke eksperter i fossil brændstof. Men vi har fandme lov til at have nogle holdninger, og da jeg er journalist, så undersøger jeg dem også, for at sige. Det bliver vi nemlig nødt til at skal have. Jeg vil gerne lige her til sidst, der vil jeg gerne lige have lov til at skifte spor. Fordi at sidst vi talte sammen,
Jeg håber jo også snart, at vi kan vende tilbage til søforklaringer-formatet. Jeg har jo siddet med så mange karantænefilm-anbefalinger, Jeppe. Jeg har jo siddet og udfærdiget lister og alt muligt. Jamen, jeg skal nok få ringet til dig, så vi kan få lavet den film. Ja, det er godt. Vi bliver nødt til at snakke lidt sammen, for der er nogle film, du også skal se. Er det det? Som du ikke har fået set. Ja, det må det ikke. Det må der være. Det er en farlig ting at sige til mig. Jeg kan pege på. Jamen, jeg synes, det skønne er i den her tid, at jeg har ikke normalt lang tid til sådan noget, vel? Og så finder man, for eksempel på Netflix, der er jeg er faldet over den her Lillehammer, som jeg ikke har fået set før. Ja. Og allerede efter første afsnit, så gik der jo 2 døgn, hvor jeg nærmest ikke sov. Altså, og det er jo det skønne, at man lige pludselig får tid til at gå i dybden med et eller andet, man måske før havde afvist. Hold kæft, hvor er den for eksempel god, ikke? Præcis. Har du set den? Ja, det har jeg. Den der, det er jo et suverænt clash mellem den skandinaviske, meget casual kultur, og så den meget stringente Cosa Nostra-kultur, der clasher sammen. Det er fantastisk. Ja, fuldstændig fantastisk, og i en tid som den her også ekstremt god, ikke? Fordi vi har i virkeligheden den amerikanske tilgang, som vi jo også har på corona, og så har vi den skandinaviske, vi skal nok finde ud af det. Ja. Og så det her med, hvordan man påvirker hinanden, og i øvrigt, hvordan man kan manipulere hinanden, og i hans tilfælde en hel by. Ja. Altså, jeg er helt optaget af dem. Jamen, og på den... Der ser man jo film i andre lys lige nu, og det er ret sjovt. Altså, jeg er jo overbevist om, at Donald Trump giver den som virkelighedens Tony lige nu. Prøver ligesom at prøver ligesom at forsere nogle meninger overhovedet på folk, som sådan bare står og er villige til at godtage alt, hvad han siger, fordi han er præsidenten. Det er jo sindssygt, hvad vi ser i USA, men jeg vil bare sige, at de sidste 2 måneder, der er det faktisk det samme, vi har set her. Ja, altså... Hvad er forskellen på Trumps USA, og så på det, vi har oplevet de sidste 2 måneder? Hvor man ikke må stille spørgsmål, og hvor man bliver udskammet, hvis man ikke går i takt og sådan noget. Vi skal eddermame og passe på, du. Og der kan man jo kun sige, at den eneste sådan markante forskel, der er jo, at udtalelserne måske ikke er så direkte sådan, skal vi sige, hævet ud af røven, men hvad angår i hvert fald, sådan kritikken, der vil jeg sige, der er jeg enig. Der er ikke rigtig blevet sagt noget til os. Der har vi bare sådan fået ting at vide. Igen, så vil jeg lige lave en shitstorm-ting, hvor jeg lige siger, at det er ikke fordi, jeg sammenligner Mette Frederiksen med Trump. Nej. Fordi der går ikke ret lang tid, så får jeg mails i en gang. Nej, præcis. Det var dejligt, at du lige havde tid til at snakke med os. Tak for snakken, Jeppe. Tak for snakken, Jeppe. Og godmorgen. Ja, godmorgen. Det er så dejligt at have en journalistisk husven, der ligesom kan gå ind og så tage den journalistiske del af det, fordi vi er jo ikke journalister, altså. Jeg er fan af folk, der tør at være lidt kritiske i sådan en situation her. Så det er bare rart at høre en uafhængig journalist ligesom sige, hold da op, skal vi ikke lige til at passe lidt på, især når vi tænker på, hvad dato det er. Jeg kan høre flyvere i natten. Er det fjende eller ven? Er det nu det sker? Er det nu det kommer igen? Er det nu det sker? Er det nu det kommer igen? Jeg sætter lys i mit vindue til minde om alle dem, der forsvandt engang, og som aldrig mere kom hjem. Der forsvandt engang, og som aldrig mere kom hjem. Vidste de, at det var for
Kim Larsen med hans hilsen til dansken under besættelsen flyver i natten. Det kan jo være, at vi skal til at bringe Paludans Hitlerliste tilbage, tænker jeg. Men han har jo ikke tilføjet nogen, som han... Jeg synes egentlig ikke, at han gør sig særlig bemærket i de her dage, Paludan. Jeg har set et klip, der er gået viralt, og det kan være, at vi kan finde det. Det kan være, at vi kan finde det og afspille det, men hvor der virker til at have været en lille demonstration. Jeg ved ikke, hvornår det er fra, men det er i hvert fald, altså, Paludan går rundt og er flankeret af ham der, den nordjyske kunstner, hvad han hedder. Ham der overfaldsmanden. Det var ham, der overfaldt Uwe Max? Ja, Uwe Max, ja. Han har flankeret ham. Og så går der en rundt. Så har han bare den største, jeg tror det er en trombone, tror jeg det er. Og han render bare rundt og blæser i den her trombone. Så den bare følger efter Rasmus Paludan, mens han blæser i den her trombone, for ligesom at overdøve, hvad han siger. Og man kan se, at Rasmus Paludan prøver virkelig at være ligeglad med det, men det er sket, fordi flere gange, der griber han ud efter den der trombone der. Men, det er det eneste rigtige at gøre over for Rasmus Paludan. Det er at rende lige i røven af ham med en trombone. Det er lige præcis, og så bare overdøve alt, hvad han siger, fordi vi kan ikke bruge det til noget. Jeg vil gerne lige have et opkald næste gang, at der er sådan en parade der. Ja. Så kommer jeg. Så køber jeg fandme en saxofon. Hvad jeg tror jeg vil? Hvis jeg får at vide næste gang, han måske er i Aalborg, så vil jeg køre bag ved Rasmus Paludan og så bare holde mit dythorn i bunden på elskuteren. Kæft en koncert, vi kunne lave. Ja, det kunne fandme være godt. Jamen, det er en aftale. Så mødes vi. Så mødes vi alle sammen, og dem, der har lyst, hjemme ved dig, Søren. Ja. Foran din elevator. Ja. Og så mødes vi der med instrumenter og vuvuzelaer og hvad fanden de ellers hedder. Og så går vi ellers bare efter Rasmus Paludan. Marcherer efter hans fløjte. Nej, men det er bare glædelig befrielsesdag. Lidt ærgerligt, at vi skal fejre den her dag under de her eller under de her omstændigheder, men sådan er det altså lige nu. Men det er jo også, som Jeppe sagde, at det er måske det er ret sådan tilfældigt måske, at det her faktisk sker på, at det her faktisk er en ting stadigvæk, at på en dag, hvor vi blev frie, at der er nogen, der bare er villige til at sige, vi skal bare gå i takt, og vi skal bare gøre, hvad der bliver sagt, for det er bedst for os alle sammen. Det er måske en god idé lige at blive mindet om, at nej, det behøver vi altså ikke altid. Fordi det er jo ikke dem, der ændrer situationen. Det er ikke altid dem, der går i takt, der ændrer situationen. Så sker der i hvert fald ikke særlig meget. Nej, lige præcis. Og især ikke nu. Som vi også snakkede om i interviewet, det var vigtigt til at starte med, men nu må man godt begynde sådan at sige, kunne vi gribe an på en anden måde. Thomas Kastrup Larsen, som er Aalborgs borgmester. Vores socialdemokratiske borgmester i Aalborg, ja. Ja. Han vil jo gerne gøre verden til et lidt bedre sted. Og derfor har han tegnet en stor, fed, gul streg hele vejen igennem Aalborgs gågade og bymidte. Ja. For at dele folk op i 2. Ja. Man kan sige, at han deler Danmark op i 2. Ja. Danmark som ved den ene retning, og Danmark som ved den modsatte retning. Så han har altså tegnet en stor gul streg på midten af gågaden, så dem, der vil en vej, de skal gå til venstre, altså i venstre side af gågaden, og dem, der vil den modsatte vej, de skal gå over i den modsatte side. Jeg tror, det er altså en solid metafor for det, der sker i den danske befolkning lige nu. Det er altså en solid metafor. Jeg tror ikke, jeg tror ikke, det er den mening, han har gjort det for. Det er jo selvfølgelig for at holde afstand. Han vil bare gerne have, at folk de holder afstand. Ja. Men spørgsmålet er jo bare, hjælper det? Altså hvis du lige stiller op til den ene side af linjen, og så lige laver den her... så ved jeg ikke, noget ravage, man kan skabe. Jeg ved ikke, hvor meget det hjælper. Så råb corona. Ej, ved du hvad, vi var i Arden Dyrepark i går med Kibo. Gud. Og ved du hvad, det var resten af Danmark også. Det der med at holde afstand. Alle 5,6 millioner. Ja. Minus biologerne. Og biologerne, ja. Fordi de ved jo godt, man skal holde afstand. Ja, lige præcis. Så de var der ikke. Nej. Men jeg kan godt love dig for, at der var mange mennesker derude. Ja. Og så havde Vebbestrup Mejeri. Kender du dem? De laver jo Danmarks bedste is. De laver Danmarks bedste flødeis, så er det sagt. Tag ud og få en Vebbestrup flødeis. Den var gratis, den der Vebbestrup, men næste gang, så sender jeg en regning. Så er der penge. Så kommer der 7 kort ind ad døren.
En money order for Western Union. Men de laver uden pis Danmarks bedste flødeis og soft ice. Ja, alt deres is smager jo bare fantastisk. De laver også oste og ting og sager. De havde skrevet på deres Facebook-side, at de holdt åbent til klokken 17 i går. Og så tænkte vi, det skal vi fandme lige. Vi skal lige ud og have en soft ice. Men jeg tror, alle dem, som var ude i Arden Dyrepark, de var havnet derude, fordi de havde prøvet at komme til Vebbestrup Flødeis for at få en soft ice. Fordi der var godt nok mange mennesker ude foran mejeriet. Jeg siger der var mange. Og der var virkelig ikke nogen, der holdt afstand til hinanden. Der var godt nok lavet sådan en, sådan en afskærmning, hvor man kan danne en kø. Ja. Men folk, de stod bare klods op af hinanden, og politiet var også derude. De gjorde ikke en skid ved det. Og der var mere end 10 mennesker. I kid you not. Jamen, selvfølgelig var der det. Det var med under en halv meters afstand. Ja. Og så folk, som havde været inde og få en soft ice, de stod jo lige foran indgangen og stod og guffede i sig der. Ja. Det synes jeg er under al kritik. Jamen, det er det også. Det kan godt være, der er borde og bænke, så man kan sidde ude foran mejeriet. Men så gå dog væk for indgangspartiet, så andre kan komme ind, uden at være i nærkontakt, eller bare i nærheden af andre mennesker. Så vi på en eller anden måde bare lige kan mindske risikoen for smitte. Så den der holdning med, men jeg er jo ikke syg. Nej. Den skal dø nu. Den bliver nødt til at dø. Det er sådan lidt, men du er potentielt. Derfor skal du stadigvæk fucke af fra indgangspartiet. Det er ligesom med de folk, der går udenfor for at ryge, og så står de lige foran døren og ryger. De kun lige åbner døren, og så lige får snillet sig ud af døren, og så lukker den lige bagved sig. Og så står de klods op ad døren for at ryge, og så smider de alligevel skødet lige foran døren. lige øjet på egoen. Og de tager lige et ordentligt væs, inden de går ind, og så blæser de ud, når de kommer indenfor. Altså personligt er jeg også den ryger, der stiller mig lige foran døren. Og så jeg kan se på folk, der ikke ryger, så blæser jeg altid lige røgen ind i ansigterne på dem, bare lige sådan for at sige, du kan ikke undgå det. Du dør. Du skal bare fuck af, skal du? Hvis du går udenfor, så må du også risikere at dø af passiv rygning. Sådan er det. Nej, så det kan godt være, at man laver sådan nogle... Jeg er en god ryger. Jeg er ikke sådan en, er du det? Ja, det er jeg. Nå, det er godt. Ja, det er jeg. Don't be that guy. Nej, jeg skal ikke være that guy. Vis respekt over for andre mennesker, især i de her tider. Præcis. Der er lavet tiltag op i Aalborg, hvor man går i hver sin retning. Dem, som ved den ene vej, de skal gå i den her side af vejen. Dem, som ved den modsatte retning, de skal gå i den modsatte side. Og i den modsatte retning, så går man kraftedeme ikke i den bane, og så går imod strømmen, om så at sige. Nej, lige præcis. Det er jo ligesom at gøre det på en motorvej. De har faktisk gjort det spøgelses-coronagænger. Lad være. Ja, lad være. De har lavet samme tiltag ude i Bilka i Storcentret. Ja, det har jeg set. Ja. Og jeg kigger ondt på de folk, som går i den forkerte retning. Fordi sådan er jeg. Ja. Det er en OCD-ting, tror jeg. Men ja, du er jo galopperende OCD. Men apropos Daniel, du snakker om folk, vi skal respektere. En anden vigtig person i vores liv, vi skal respektere, ved du om det er? Det er vores mødre. Fordi om en uge... Altså, jeg giver ikke særlig meget for min mor, vil jeg godt lige... Nu skal vi ikke til at åbne... Du skal ikke generalisere det her. Vi skal ikke åbne op for den pose nu. For nu er det meningen, at det her det skal være et rart lille intermezzo. Godt, så lad mig høre historien, og så skal jeg nok vurdere om, hvorvidt vi skal... Om en uge er det nemlig morsdag. Ja, og den dag kan bare fuck af. Men lad høre. Fordi at Huffington Post har lavet en liste over 11 ting, der med garanti vil give en lidt mærkelig morsdag. Og en af dem blev jeg simpelthen nødt til at være her i programmet, fordi det er i den grad underligt, hvis du giver din mor det her. Jeg siger, at nu kommer der noget på engelsk, så få fat i jeres tolke, hvis ikke I kan engelsk, fordi nu skal jeg prøve. Wearable reproduction of Kim Kardashian's behind. Det er altså en afstøbning
En lookalike af Kim Kardashians røv, som du kan tage på. Bring mom's dream to life with this wearable reproduction of Kim Kardashian's keister. I imagine it could inspire some true bonding between you. I have a very vivid imagination, apparently. Så har vi også når man kan finde på sådan et produkt. Hvorfor? Jeg skal lige prøve at se, om der er nogle flere. Fordi at det... Hvor kan man købe dem hen? På eBay? Garanteret. På eBay, garanteret, ja. Der er også nogle... Nej, det er sådan et Wish-produkt. Det må det være. Du kan også få en... Du kan få en peanut butter and jelly fragrance. Fragrance. Der var jeg næsten nu. Fragrance. Der snakker jeg som et barn i 50'erne. Fragrance. Nej, en peanut butter og jelly fragrance. Og du er engelsklærer. Som simpelthen er en parfume, der dufter af peanut butter og jelly sandwiches. Sådan en skal jeg have. Er det ikke fantastisk? Perfume always makes good sense as a Mother's Day gift. Sense. Forstår du den? Ja. Whether that it stretches towards a peanut butter and jelly fragrance. Der var den igen, fragrance. Det er godt. Is a matter of personal taste. Og jeg synes virkelig, det er en god en. Kan du ikke lige fortælle igen, hvad du er uddannet som? Jo, jeg er engelsklærer. Men det skal vi ikke komme i nærheden af. Det er hverken her eller der, som man siger. Og til sidst, den sidste, jeg lige vil nævne, det er, at du kan købe blomsterkrukker formet som menneskehoveder. Det er også en god gave. Hadegaven. Det er hadegaven, ja. Du kan sige, mor, du har simpelthen givet mig så meget. Du kan enten sige, at du har simpelthen fået mit hoved til at spire så meget, eller også kan du sige, at du har gjort mit hoved til en urskov af forvirrende signaler. Jeg kan kraftedeme ikke læse mennesker, mor. Du kan bruge begge dele. Fucking cunt. Du kan bruge begge dele. Du skal ikke snakke sådan om alle mødre. Det gør jeg heller ikke. Nej, fordi vi altså det her indslag, jeg laver ud fra devisen om, at vi tager mødre som generelt er. Og det ved jeg jo godt, der er det jo meget individuelt, fordi vi har ikke alle sammen samme mor. Eller far for den sags skyld. Gud. Og der er nogen, der mener, at vi ikke har samme Gud. Ja. De kan bare fuck af. Selvfølgelig, ja. Væk med det. Der findes kun én Gud. Han hedder Morgan Freeman. Alle religioner er inspireret af hinanden. Alle de gamle sagn, som har inspireret både, hvis vi bare tager kristendom og islam, de er alle sammen lavet ud af de samme myter med små twists på det forskellige. Der findes også en Jesus i islam. Selvfølgelig gør der det. Så bare lad være med det. Jo et ham der er blevet fængslet for at have den ensomme ulv, der er blevet fængslet for at planlægge terror. Nu ved jeg jo selvfølgelig, jeg ved jo selvfølgelig ikke, om der er hold i noget af det, der er blevet sagt. Det er der garanteret. Ja, det ved jeg jo ikke, om der er hold i, hvad der bliver sagt om det er sådan. Jamen, det har et militant islamistisk motiv, siger de. Så lad være. Bare lad være. Lad være med den slags. Især lige nu, vi kan jo ikke håndtere det, at der er en, der bliver fængslet for at prøve at begå terror i en coronatid. Prøv at forestille dig, hvor forvirret vi bliver. Vi kan ikke have det. Lad være med det. Fra Frederikshavn til Sønderjylland og videre til København sad flere 100 mennesker torsdag aften samlet via Zoom for at bryde ramadanen sammen. Der var tale om udlændinge fra integrationsminister Mattias Tesfaye og musikalske indslag og familier, der havde disket op med lækker mad. Lige indtil det hele blev ødelagt af ukendte gerningsmænd. Hvilket jo i øvrigt er blevet opklaret, hvem det var, men det kan vi altid snakke om. Ja. I starten kom der nogen ind i billedet med skilte, hvor der stod stop islamering. Og lige efter vi brød fasten, begyndte en at afspille børnepornovideo. Nej. Det var helt forfærdeligt, fortæller debattør og brobygger Özlem Cekic til Ekstrabladet. Jeg kan ikke udtale hans navn. De tilstedeværende... Hans? Hvad? Det er en kvinde. Who cares?
De tilstedeværende havde netop brudt ramadanen og var begyndt at spise, da middagen blev afbrudt. Vi var over 300 mennesker på et tidspunkt. Det var ligesom en julefrokost, bare uden alkohol. Det var virkelig hyggeligt, og vi havde både en biskop, en imam og en rabbiner med. Og så skete det. Det var helt frygteligt. Jeg råbte, gå væk, men der gik nogle sekunder, før vi kunne stoppe det. Det var ondskabsfuldt, fortæller hun. Okay. Episoden er anmeldt til politiet, som vil efterforske sagen. Derudover blev ramadan-middagen optaget, så Cekics håb er, at det kan bruges til at finde gerningsmændene. Det var ligesom et overgreb. Og ja. Det er selvfølgelig ikke okay. Nej. Det er selvfølgelig helvede. ikke okay. Nej, for helvede. Det er nemlig ikke okay. Det er ikke okay at gå ind og fucking begynde at afspille børneporno til en fucking forsamling, uanset hvad for en forsamling det er. Medmindre det selvfølgelig er en gymnasieklasse, og du bare vil lave lidt gæk med din lærer, så synes jeg jo egentlig, det er fair nok. Men altså, jeg kan godt se, hvorfor at kommentarsporet er blevet deaktiveret i den her artikel. Ja. For hvis vi nu skal være ærlige, så stifter vi jo bekendtskab næsten hver uge med Ekstrabladets kommentarspor. Og en artikel som den her, der vil lortet ryge hurtigere ned ad bakke end jeg ved ikke. Hvad har god medvind ned ad en bakke? Altså, vi kommer jo i hvert fald hurtigt... Finn Nørbegaards humor. Ja, der vil det ryge hurtigt, lige så hurtigt ud af takt som Finn Nørbegaards humor, fordi at hvis der er nogen, der kan fordreje en samtale hurtigt, så er det Ekstrabladets kommentarspor. Så har nationen egentlig fortjent et talerør i dag? Nej. Med den her? Nej, det er fint nok. Fordi jeg tror også, vi kan... Når vi nu også læser navnene på nogle af dem, der sådan har været i kommentarspor nu undervejs, mens vi har haft det her indslag som flæskesteg, eller... Jeg tror godt, vi kan regne med, at der er nogle af dem, i hvert fald nogle af deres åndsfælder, der har været med til at lave det her. Ja, tror jeg roligt, vi kan. Muligvis. Så i hvert fald nogle af deres åndsfælder. Jeg siger jo selvfølgelig ikke, at det er dem, men jeg siger, at det er i hvert fald nogle af deres åndsfælder. Altså, jeg ved ikke. Men altså, der er nogen, der er gået til tilståelse. Ja, det er der jo. Fordi at... offentligt endda. Ja, for det gjorde Kirsten Birgit Schiøtz-Kretz Hørsholm. Det har du ikke noget at gøre med, vel, Kirsten? Altså... Det er altså ikke det. Prøv at høre, vi er så langt over den 1. april nu. Og det der, det er ikke avantgarde. Det er... Jo, det er det ikke. Jo, det er det ikke. Jo, det er meget avantgarde. Okay. Det er faktisk så avantgarde, som det overhovedet kan komme. En enkelt gang bliver jeg nødt til at holde med den vattede Rasmus Bruun, at det var ikke i orden. Men det kan man ikke være bekendt. Men Kisser, hun mente, at det er blevet så almindeligt med aprilsnare, at man godt lige kan udskyde den en måned, og så, bum. Det var bare ment som en aprilsnare den 1. maj, siger hun. En majkat. Så politiet behøver faktisk ikke at efterforske den mere. Brug pengene på noget andet. Brug pengene på noget andet, ja. Tag ud til Vebbestrup og anhold nogle mennesker derude. Ja, og få samtidig Danmarks bedste flødeis. Og lad være med at afspille børneporno til offentlig. Det er Danmark, det her. Lad være med at tilsmudse vores land. Det er da vel i orden, at man må hjertens gerne protestere med skilte og råbe stop islamiseringen, hvis man er en af dem, der mener, at der er en islamisering. Så må man da hjertens gerne gøre det, men lad være med alt det andet pis. Der er ikke nogen grund til at trække resten af landet med ned i sølvet. Nej, ikke. Lad være med det. Er der mere kaffe? Ja. Fordi nu har jeg altså brug for noget. Det er der. Jamen, det får man efter en historie som det her. Ja. Har du ikke et eller andet positivt? Jo, det har jeg. Eller jeg ved ikke, hvor positivt det er. Nej, jeg bad om en positiv historie. Okay. Bare et eller andet. En positiv historie. Jo. Det er nu tror hun, jeg skælder ud. Det er... Ej, hun sidder og kigger på de sovnhistorien lige nu. Ej. Kom, lille hund. Kom. Vi er altså ikke sure, Kipper. Det skal du altså ikke tro. Så er alt godt igen. Ja, det var præcis godt. Vi kan jo... Altså, jeg ved ikke, hvor positivt det er, men den er vel positiv på en måde, fordi at storken er kommet. Nationalfuglen. Ja, og hvor er det dejligt. Det er dejligt, den er kommet. Men storken Tommy
er altså forsvundet. Nej. Jo, nu skal jeg prøve at høre. På tv-signalet for reden i Smedager finder man storken Annika alene i sin rede. Magen Tommy har været... Okay, de kalder deres storke Tommy og Annika. Hvad er det for noget? Hvorfor skal de opkaldes efter svenskere? Nå, men altså Tommy og Annika er jo også danske navn. Det er skandinaviske navn jo. Men på den anden side... Jeg er baseret på svenske karakterer. Men hvorfor skal de baseres på på anyways? Ud med svensken! Ja. Jeg siger det bare. Hvor er Pippi i øvrigt? Men hvem er Pippi i det her scenarie? Det er nok storkene.dk, der er det. Det giver bange anelser hos storkene.dk. Storkene.dk siger med en stemme, det er noget møg det hele. Lige nu er et meget kritisk tidspunkt, da der vil være unger i reden inden for 10 dage. Annika vil ikke kunne klare at få dem på vingerne alene, fortæller Jes Frederiksen, formand for storkene.dk. I øjeblikket kører Jes Frederiksen rundt og leder efter storken Tommy. De leder i en radius af 2-3 kilometer. Længere væk plejer storke ikke at lede efter foder, når de har unger eller i reden. Hvis vi finder ham, forventer jeg desværre, at han er såret eller i værste fald er død. Det er nok sandsynligt, at han har ramt en højspændingsledning. Det er det eneste tænkelige. Det havde jeg ikke rigtig læst. Nå. Han er nok flået ind i den der højspændingsledning, der er derude på Lars Tønskis mark. Det er det eneste, der kunne være sket. Okay. Det måtte jo ske. Det sker aldrig, at storke er væk så længe. Det vil typisk være en periode på 1-2 timer, de forlader reden, fortæller Jes Frederiksen. Og det er jo selvfølgelig træls, hvis Tommy er fløjet ind i en højspændingsledning. Undskyld, jeg bliver bare ved med at få... Hvorfor er det det eneste, man kan komme i tanke om? Jeg forstår det heller ikke. Det er ligesom at sige, prøv at nævne noget, man kan spise, og så er det første, du siger, det er kalvetestikler. Det er lidt det samme. Fordi jeg bliver bare ved med at få det her billede af en stork, der bare flyver ind i en højspændingsledning. Og undskyld, men det er altså et lidt sjovt indre billede. Jeg ved godt, storken er vores nationalfugl, men... Det er bare sket. Men det er selvfølgelig noget værk, hvis Tommy er taget. Men så må storkene.dk og Jes Frederiksen jo komme dem til redning. Så må de jo prøve at se, om de ikke kan hjælpe ungerne på den ene eller anden måde. De kan jo nok ikke lære dem at flyve. Men de kan da i hvert fald tage sig af dem, ungerne. Hvad kan de gøre? De kan tage sig af ungerne. De kan fodre dem. Men nu skal jeg ikke gøre mig klog på storke, for jeg er slet ikke klog nok på storke. Du er jo biolog. Ja. Ja, der har vi nødt til at komme med en eller anden der har vi den igen. Du er jo ikke biolog, vel? Du ved ikke, hvad der er bedst for noget. Nej, men jeg ved da sådan bare en lille smule. Men jeg har da lov til at blande mig, selvom jeg stadigvæk ikke ved noget. Jo, ja, præcis. Så det er jo selvfølgelig en positiv nyhed i en negativ nyhed, kan man sige. Okay. Amalie skal være mor igen. What the fuck? Det var næsten den første indskydelse, jeg havde, da jeg så artiklen. Ja. Der sad jeg bare og tænkte, for helvede. Ikke? Ja. Amalie jeg kan aldrig udtale hendes navn. Det er Özlem Cekic. Ja. Amalie Özlem Cekic. Han skal være mor igen. Afslører hun på hendes Instagram-profil, hvor hun deler et billede af sig selv, hvor man kan se den voksne babybule. Overfor Ekstrabladet bekræfter Amalie, 28 år, der er blandt andet er kendt fra Forsidefruer og Paradise Hotel, de lykkelige omstændigheder. Jeg bekræfter, jeg er gravid, men jeg holder oplysninger tæt på kroppen lige nu. No pun intended. Ja, men hun er et stort pun i sig selv. Hun ønsker derfor heller ikke at oplyse, hvem der er faren til barnet. I forvejen har hun datteren Josefine på 3 sammen med sin tidligere kæreste Mikkel Skelskov. Den seneste tid har Amalie delt flere billeder sammen med netop Skelskov, hvor de blandt andet kysser. Så må han jo nok være faren. Ja. Uden tvivl. Ja. Under Amalies opslag
vælter det ind med lykønskninger i forbindelse med graviditeten. En af dem, der har kommenteret billedet, er hendes mor. Wow! Det her, det er dybdegående research. Jeg har lyst til at sige, ligesom der er en episode af Venner, hvor Rachel og Monica kommer op og skændes om, at Monica i det hele taget ikke kender mange mennesker. og så siger de, a lot of people call me, siger Monica, og siger Rachel, who is it? Your mom og Chandler? Og Chandler og your mom. Og så på et tidspunkt, så ringer hendes bror Ross til hende. Og så siger hun til Rachel i en mokkende tone, see other people call me. Og så siger Rachel, oh, your brother score, siger hun. Det minder mig lidt om det, når jeg så læser den historie. Men hvad skriver mor? Mormor glæder sig, Mallemor. Du er så smuk. Dit højeste ønske er gået i opfyldelse, skriver hun i kommentarfeltet. Men har hun ikke et barn i forvejen? Jo. Og hun glæder sig. Det er så dejligt. Så det vil sige, at det første barn var sådan bare overhovedet ikke ønskværdigt. Hun har bare drømt om at få 2. Jo. Nå, det er det. Okay. Står der her. Jeg har altid været vild med børn. Drømt om min egen familie. Med børn. Med børn, hus og mand. Ja. Sådan blev det så ikke lige. Men bare fordi jeg ikke har en mand, skal det ikke stoppe mig i at få børn, siger Amalie. Nej, men nu skal der altså ligesom 2 til en tango. Jeg kan bare ikke blive ved med. Jeg kan bare ikke tolke morens kommentar på andre måder, end at det første barn overhovedet ikke var ønskværdigt. Det er det, jeg tager med. Det er det, jeg tager med fra den historie. Før var det skidt, men nu bliver alting godt igen. Nu er det godt. Vi bliver i de alternative menneskers verden. Lille by uden for Odense. Han kalder sig selv for Alpaca King. Hvad så, Sebastian? Hvorfor har du en zoologisk have i din baghave? Jeg elsker dyr. Lars, han kommer tæt på. Hedder den Lars? Ja. Hej Lars. Du har vel også stiftet bekendtskab med Joe Exotic, så? Ja, men hvad fanden skal man sige? Når der er Tiger King, så er der Alpaca King. Han er vanvittig. Når jeg ikke kan komme fra Oklahoma, kan jeg komme fra Farmville. Og nej, det var ikke Robert Downey Jr. Nej. Og det er jo... Og han ejer jo, som man kan høre, mange eksotiske dyr. Men han savner en kæreste, og det kan jeg da på en måde godt forstå, fordi at han virker lidt vanvittig. Han virker ikke som en, der sådan, du ved, er ude at date hver eneste gang. Ikke den heldigste fyr i verden. Han er simpelthen Danmarks Joe Exotic fra Tiger King. Gud bedre det, hvis der bliver lavet en videoserie om ham. Det håber jeg ikke, der gør, fordi at vi har ligesom fået... Den slags mennesker har fået nok omtale i og med, at vi har Tiger King, og Tiger King skal bare stå for sig selv. Så sådan en har vi altså også, men TV2 Echo, som vi også afspillede mediet fra, har nu været ude at finde dates til ham. Nej. Så The Alpaca King skal simpelthen på date. Nå. Med hvem? TV2 Echo har simpelthen fundet... jamen, det er et langt videoklip, og vi gider ikke spille mere video. Men bare lige sige, at han faktisk er på date. Lige nu? Nej, lige nu. I Hobro faktisk. Skal udfinde dem. Men der står, hvor de fodrer hans eksotiske dyr og spiller PS3. Så han er jo på en måde også en ny Sydney Lee, kan man sige. Jeg får et mærkeligt billede i hovedet lige nu. Ja? At de står ude på marken og fodrer dyr, mens de står og spiller PS3. Verdens største forlængerledning, der går ind i verdens største stikdås. Ja, det er meget, meget mærkeligt ting. Vil du ikke med hjem til mig og fodre alpaca og spille PlayStation? Men ham her, Sebastian Bach, a.k.a. The Alpaca King, han har altså nu fået dates courtesy of TV2. Og det har jeg også prøvet, og det er en rar ting. Det er da rart. Det er da rart at prøve det. Jo. Men så synes jeg også, vi skal stoppe der, fordi at han er på ingen måde lige så fantastisk underlig, som hans modpart i USA er. Som det jo altid er. Det er jo altid lidt større og vildere. Så derfor, se da The Alpaca King, men se også Tiger King. En anden ting, som man også kan se om en lille års tid, så er der altså der er gode nyheder nu til nostalgikere, som måske er kørt lidt af sporet over det her. Ja. Og vi får jo en efterfølger i Space Jam. Vi får en efterfølger til Space Jam. 2021 kommer den.
Og den har fået til navnet Space Jam Legacy. The New Legacy. The New Legacy. Ja. Og det var jo selvfølgelig The Bull himself, Michael Jordan, der spillede basketballspilleren i den originale. Men det bliver altså LeBron James, der skal team op med Snor Snup og Daffy og alle de andre alle de gode karakterer. Jeg kan også se, at Tex Avery er krediteret i den her. Så det kan også godt være, at vi kommer til at møde Droopy. Vi kommer til at møde The Horny Wolf. Lever han endnu? Nej. Altså, han er jo bare krediteret jo, fordi det var ham, der har skabt karakterer. Ja. Så det kan også godt være, at vi kommer til at se nogle Tex Avery-karakterer i... Ja, der var en Tex Avery. Tex Avery-karakterer i The New Legacy. Skal vi lige ridse plottet op i Space Jam 1, hvis man ikke lige har fundet VHS'en frem? Jeg har plottet her. Ja, så du, men ved du hvad, det kan du bare... Den er direkte fra Wikipedia, den her. Ja. Fordi det er det, jeg kan. Ja. Space Jam nummer 1. Plottet. Snor Snup og resten af Looney Tunes-slænget bliver troet af 5 miniatyre rumvæsener. Disse rumvæsener vil tage alle Looney Tunes-figurerne til fange som slaver og anvende dem som underholdningsstatister i en forlystelsespark, som er i det ydre rum. Rumvæsenerne i sig selv er ikke ondsindede, da det er deres chef og ejer af forlystelsesparken, som har sendt dem på denne mission. Naturligvis giver Looney Tunes-slænget ikke op så let, og udfordrer derfor rumvæsenerne til en basketballkamp. Fordi det giver jo også bare mening. Og der synes jeg allerede godt, at vi kan lave et stop, og så ligesom sige, forestil jer, hvor påvirket man skal være, for at få fundet på pitchet til den her. Fordi så altså i filmen ser man også, hvordan Looney Tunes lever i jordens kerne. Looney Tunes lever simpelthen i jordens kerne i den her film. Altså, der er folk, der har taget så meget kokain for at komme op med pitchet til den her film. Altså, der er så mange ting, der ikke giver mening. Der er jo ikke noget, der ikke giver mening i det pitch der. Altså, resten af plottet er som følger, det kan jeg godt lige hurtigt skitsere. Det er, at så de her små rummester, de ved jo selvfølgelig ikke, hvad basketball er. Men de har en magisk basketball alligevel, selvom de ikke ved, hvad basketball er. Og med den magiske basketball, der suger de simpelthen talentet fra de største basketballtalenter og bliver til gigantiske monstre, der nu kan tæve Looney Tunes. Så Looney Tunes må selvfølgelig gå til Michael Jordan og søge hjælp. Det er den eneste, som man kan komme i tanke om, er den person, hvor man kan få noget professionel assistance til at vinde det her slag. Og det bliver værre endnu, fordi den her film er jo også kendt for en stor soundtrack-sang, som jo er lavet af den mest, altså retrospektivt i hvert fald upassende rapartist, man nogensinde kom tanke om. R. Kelly skrev jo I Believe I Can Fly til Space Jam. Og hvis I ikke lige ved, hvad det er, R. Kelly har gjort over de seneste 10-15 år, så kan vi da hurtigt sige, at han i hvert fald både har... Han har ikke spillet basketball, det er helt sikkert. Han har ikke spillet basketball. Han har til gengæld tisset på små piger. Han har også været sammen med små piger og lavet sextapes med små piger. Så vi kommer ikke til at spille I Believe I Can Fly. Det gør vi ikke. Vi spiller Michael Jackson, men det er fordi Michael Jackson laver god musik. Jeg synes ikke, at Kelly laver god musik. Jeg synes virkelig aldrig, at R. Kelly har været en god artist. Altså, I Believe I Can Fly var en okay... var en okay sang. Måske ikke lyrisk, men i hvert fald musikken var meget god. Ja. Men nej, det bliver... I believe I can fly. Men vi lader den stå der. Ja. Og så må der være nogle andre, der skal spille hans musik. Og det må... ja, lige præcis. Og med det, så hopper vi faktisk også ind i ugens filmanmeldelse. Ja, er det ved at være tid? Ja, det er det. Og vi er jo stadigvæk i... vi er jo stadigvæk i lockdown. Så det, der sker, det er, at det er stadigvæk Netflix-anmeldelser, vi holder os til. Vi kører på Netflix-bølgen. Den her gang er det en ny Netflix-film, der hedder Get In.
en fransk film, der hedder Get In, der handler om en mixed family, kan man sige, hvor faren er sort og moren er hvid, og de har været på ferie med deres lille familie og deres autocamper, og i den forbindelse har de lejet deres hus ud til deres naboer, fordi deres naboer ikke har et sted at bo, de er i fare for at blive smidt ud, så de har sagt, ved hvad, I kan leje vores hus, bare I betaler lejen og ligesom betaler regningerne, så har de underskrevet en kontrakt, og så da de kommer tilbage, så vil de kraftedeme ikke forlade huset. Deres tidligere barnepige og hendes kæreste. For helvede. Der er åbenbart ikke noget, det franske retssystem kan gøre. Paul, som han hedder, manden og konen bliver mere og mere dysfunktionelle. De begynder at gå hinanden på nerverne, fordi at der har selvfølgelig problemer i ægteskabet, som bliver forstærket af de her problemer, de oplever. Og samtidig møder Paul så en af sin kones tidligere klassekammerater, som bestyrer den campingplads, hvor de midlertidigt bor. Og han viser sig at være en meget, meget, meget voldelig person, der begynder at påvirke Paul på en meget, meget, meget grim måde. Den her film er et frygteligt opkog af alt det, der gjorde film som Get Out, Parasite og andre lignende sociopolitiske film gode. Det er simpelthen en film, der prøver så meget på at være den næste sociopolitiske film, der prøver at sige noget klogt om racerelationer, der prøver at sige noget klogt om vores forhold til hinanden, om hvordan vold er en, skal vi sige, instinktdrevet del af os, og hvordan had kan komme frem i os, hvis vi bliver skubbet langt nok. Det prøver den her franske film ligesom at ride med på, men problemet er, at den mangler både Get Outs finfølenhed og galgenhumor, og den mangler også Parasites fantastiske filmhåndværk for at kunne retfærdiggøre sit budskab. Men problemet er, at det virker som om, at det eneste, den her film vil, det er at have et budskab. Og det kan man altså ikke bygge en film på. Man kan ikke bygge en film alene på et budskab. Der bliver nødt til at skal være en god historie, der ligesom fanger dig. For eksempel Fight Club. Ja, den handler om, hvor voldelige mænd kan være, når vi bliver samlet i flok. Og når vi ikke rigtig har noget at give os til, så begynder vi jo efterhånden at slå på hinanden. Og det fortæller den film jo sådan set rigtig godt. Fortæller om vores egne små individuelle psykoser. Men den har en fremragende historie og et godt plot og et rigtig godt twist, der retfærdiggør den sociopolitiske indstilling. Det har den her film ikke. Filmen er simpelthen de sociopolitiske budskaber omkring strukturel racisme og nedarvet vold osv. Og det kan man altså ikke lave en god film på. Man kan lave jamen det er da godt nok, at du vil fortælle om det her, men problemet er, at du ikke fortæller det på en interessant måde. Selvom den egentlig prøver at være ret ubehagelig, når hele skal vi sige, den gryde, der har været i kog, den eksploderer til sidst i filmen. Jeg kedede mig bravt under den her film, og blev lidt ubehagelig til mode en gang imellem, fordi at den har nogle ret ubehagelige scener. Men filmen i sig selv er bare sådan, den er ligesom det der ADHD-barn, der render rundt og prikker dig på skulderen hele tiden, så kan du se, hvad jeg laver? Jeg har lavet en god film, der fortæller om, hvordan det er med strukturel racisme hele tiden. Jeg har lavet en god film. Nej, du har lavet en film med et budskab, du har ikke lavet en film med en god historie. Derfor kan jeg ikke anbefale Get In til nogen som helst, men jeg vil tværtimod anbefale jer, at I ser enten Get Out eller Parasite igen, og så lige ser dem, fordi det er film, der ved, hvordan man tager en sociopolitisk agenda og skaber en god genrefilm over den agenda, så den bliver retfærdiggjort. Det gør Get In ikke. Get In får, alene på grund af sit håndværk, får den 2 kørestole. 2 alligevel. Ja, fordi den fejler ikke noget sådan på det visuelle. Det er en flot film. Okay. Men historien er bullshit. Ja, det var lidt træls. Men altså, jeg har også været meget heldig de seneste par gange på Netflix. Både med Extraction, som jeg anmeldte sidste uge, og med Better Call Saul sæson 5, som jeg synes var seriens bedste sæson indtil videre. Så det kan ikke være all fun and games.
Nej, og du har også kommet med mange anbefalinger til, hvad man bør se. Ja, det har jeg. Det er så lidt, hvad man kan gå en bue udenom, så man kan nå at se de film, som man egentlig skal se. Præcis. Så det er meget godt lige at være lidt kritisk. Blandt andet er der lige nu en fantastisk film på Netflix. Chakalen remaket med Bruce Willis og Richard Gere, som er remaket af The Day of the Jackal fra 73. Det er en fantastisk, god, intelligent actionthriller. Gå ind og se den i stedet for. Hvor man for en gang skyld kan se Bruce Willis som en bad guy. Ja, han spiller altid the good guy, eller helten. Han er altid helten. Her, der er han lige nøjagtigt det modsatte. Nej, han er heller ikke helten i Planet Terror. Nej, det er rigtigt, ja. Den tror jeg. Så 2 gange har han spillet The Villain. Det er rigtigt. Så gå ind og se The Jackal i stedet for. Og så også bare se den for at høre Richard Gere tale med irsk accent. Det er lidt sjovt i sig selv. Han lyder som sådan en Lucky Charms reklame. Nu skal jeg lige prøve. I have found me chance, and I don't like them anymore. I would much rather have your wife sticking her cork up my ass. Sådan snakker han irsk. Man kan virkelig høre, at han aldrig nogensinde har været i nærheden af Irland. Han lyder som en parodi på irsk. Kan du huske den film, hvor Brad Pitt han skal lave en irsk accent? Ja, The Devil's Own med Harrison Ford. Ja. Nej, det var ikke den, jeg tænkte på. Nå, det er Snatch. Ja, Snatch. Ja, det er en bedre film end Devil's Own. Han gør den fandme god. Ja. Godt som ir der. Og det er jo også fordi, at han skal forestille at være en parodi, jo. I'll do it for the caravan. I want a caravan for me ma. For me ma, I want a caravan. Ja, men han er fantastisk. De forstår slet ikke, hvad han siger, men han kan slå en prober næve, og det er egentlig det, der betyder noget. Ja, det kan han. Skal vi ikke lige høre det citat der? What are you doing, Potter? Just way back. Can't really understand much of what is being said. You tell me. Come about the caravan. Mr. O'Neill. Fuck, man. Tell me, Mickey. It's not Irish. It's not English. How are you? Hey, the Welshman can't just with the horses, you know. It's just pikey. Fuck me. Just look at the size of it. How big are you? Hey, kids. How big is he? He's a big man, that's for sure. Hey, man. Come on, look at the size of this fella. Bet your back's a little, can't you, sir? You look like a boxer. Get out of the way, Mickey. See if the fellas would like a drink. No, I could murder one. Be no more than done around here, I don't mind telling you. Get your hands out there, you cheeky little shite. Cup of tea for the big fella. Come on. Don't be silly, Mickey. Offer the man a proper drink. Det er simpelthen noget, det er en af de bedste roller, Brad Pitt nogensinde har haft. Og historien om, hvordan han fik den rolle som Irish Mickey i Snatch, er egentlig fantastisk. Brad Pitt så simpelthen Guy Ritchies forrige film, som var Lock, Stock and Two Smoking Barrels, som også er fantastisk. Og så ringede han til Guy Ritchie og sagde, jeg er ligeglad med, hvad du laver, men jeg vil have en rolle i din næste film. Når du er klar til at lave din næste film, så ringer du bare til mig. Og det gjorde han jo så. Og så sagde Guy Ritchie, fint nok. Og så skrev han karakteren Irish Mickey til Brad Pitt. Ej, hvor fedt. Det er en god historie. Men en fed film egentlig. Men nu har vi også snakket længere om film. Og nu skal vi over i musikkens verden. Ja. For det er nemlig blevet tid til den musikalske standoff. Og Daniel, det er jo det var jo din standoff den her gang. Ja. Som i den her gang står i discoens tegn. Vi skulle gå hen og blive, disco happy. Og hvor det skulle være Casey and the Sunshine Bands, That's the Way, I Like It. I like it. Og Kool and the Gang med Celebration. Og jeg kan ikke lyrikken. Nej. Det er der ikke nogen, der kan, men man kan melodien. Så derfor vil jeg godt høre, hvad det er for en, du gerne vil jeg vil meget gerne tage Casey and the Sunshine Band. Band. Ved du hvad, så tager jeg Kool and the Gang. Men så vil jeg gerne lige høre lidt om rødderne til den her film. Eller sang.
som jo er That's the Way, som jo er gået hen og blevet nærmest kulturel bum, for at sige. I hvert fald, når man snakker disco, så er det her et must-have. Det er the go-to i disco. En af dem i hvert fald. Ja. Jeg ved, Florian, han sidder sikkert og hører det her, og så tager han sig til hovedet og tænker, nej, det er ikke. Det her, det er en af dem. Ja. KC and the Sunshine Band, That's the Way I Like It, stammer fra bandets andet studiealbum, Sophisticated Boom Boom, der udkom 10. juni i 1975. Det er skrevet af Harry Wayne Casey og Richard Finch, der sammen har skrevet 6 hits, der alle har opnået en førsteplads på Billboard Top 100. 6 hits. Det er ret imponerende. Harry Wayne Casey var så snedig, at han altid skrev meget simple omkvæd. Så pladekøbere, der ikke altid lige kunne huske titlen på den single, de ledte efter, eller kom ind for at købe, altid bare kunne synge omkvædet. Ja. Harry arbejdede selv i en pladeforretning tidligere, og han vidste nemlig fra den gang, at kunderne kom ind og sang omkvædet, hvis de ikke kunne huske titlen på en sang. Så derfor så valgte han jo bare at skrive hans egne sange, så man altid bare lige kunne synge omkvædet inde i butikken. Ja. Og så vidste sælgeren, nå, det er den derovre. Sangen er bandets andet store hit, store nummer 1 hit ud af 5. Deres første var Get Down Tonight, som senere blev brugt som en slags skabelon for de senere hits. Do a Little Dance. That's the Way I Like It er en af de få sange, der har ramt førstepladsen på hitlisterne 2 gange på samme måned. Hvilket skete i december 1975, hvor den med 3 ugers mellemrum blev erstattet af sangen Fly Robin Fly af tyske Silver Convention. Ja. På baggrund af en artikel i Time Magazine i 1975 blev sangen kategoriseret som nogen som sex rock, som hørte til bølgen af mange andre sange, som for eksempel Donna Summers Love to Love You Baby. Kan du huske den? Ja, det er ved Gud, jeg kan. Love to Love You Baby. Ja. Der havde stærke seksuelle intentioner. Indeed. Sangen er inkluderet, og der var jo ikke nogen, som prøvede at gøre et stort nummer ud af det her med sex rock og sex musik og nu bliver det for sexistisk. Der er selvfølgelig nogen, der... Men det blev aldrig rigtigt til noget. Nej. Sangen er inkluderet på flere forskellige filmsoundtracks. Herunder Night at the Museum, Battle of the Smithsonian, Happy Feet, Carlitos Way, Starsky and Hutch, From Justin to Kelly og Space Jam. Ja. Da Richard Finch forlod bandet, skrev han under på en kontrakt. Det skulle han ikke have gjort, for desværre for ham gjorde det, at han fraskrev sig alle royalties genereret fra via filmens verden. Ligesom han også måtte undvære en hel del indtægter, en hel del indtægter fra reklamer. For sangen har jo også været brugt i en hel del tv-reklamer. Altså det er en kulturinstitution, den her sang. Altså du kender den. Det kan godt være, at du ikke kender bandnavnet, men du kender sangen. Fordi den er så stor en del af vores popkultur, at du ikke kan undgå at have hørt. Den sidder der bare. Ja. I filmen Carlitos Way i øvrigt er Richards akkreditering som sangskriver blevet helt fjernet. Ja, det er den nemlig. Men for lige at vende tilbage til det der med reklamerne. Sangen er jo som nemt blevet brugt i en del reklamer. For eksempel er den i de tidligere 80'er blevet brugt i et tv-spot fra Cadbury Crunchy Candy Bars, hvor lyrikken tror jeg, det er den del. Det er en god lyrik. Blevet erstattet med crunch, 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 crunch. Det er lidt svært at forestille sig, hvilken del af... Men jeg tror, det er den der. Ligesom den også er blevet brugt i spots for Crest tandpasta, og i 90'erne Burger King. Ja. Jamen, det er jo også en fantastisk sang, men så var den jo op imod Kool and the Gang Celebration. Kan den måle sig? Og vi skal måske lige hurtigt sige, at Kool and the Gang jo
i den grad er Kool and the Gang. Det er oprindeligt founded, det her band, af 2 brødre, som er Robert Kool Bell og Ronald Bell, som jo er brødre. Og det lavede de så sammen med Dennis D.T. Thomas, Robert Spike Mickens, Charles Smith, George Brown og Ricky West. Det er den oprindelige sammensætning. Men Kool and the Gang har haft så mange ændringer i deres lineup igennem tiden, at det er umuligt at finde en konsistent lineup. De har hele tiden udskiftet. De eneste konsistente medlemmer, der har været, det er brødrene Kool. The Gang er noget helt andet. Og de blev formet, de er fra Jersey, i Jersey City, i 1964. Og Celebration er fra 1980. Fra deres lige et øjeblik, som er fra deres album, som hedder Celebrate. Slet og ret. Hvad ellers? Fra 1980. Og Ronald Bell skrev, som han har gjort med mange af de andre Kool and the Gang-sange, han var den, der skrev sangen. Og han har sagt, at det kom til ham, da han læste Koranen, inspirationen til den her sang. The initial idea came from the Quran. I was reading the passage where God was creating Adam. Se der. Selv i Koranen skaber Gud Adam. And the angels were celebrating and singing praises. That inspired me to write the basic chords and the line, everyone around the world, come on, celebration. Så der kan man se. Det giver jo mening, det hele. Der kan jo også komme noget godt ud af religion. Lad os bruge det til at skrive sange, i stedet for at gå rundt og bumpe hinanden. Hørt. Og den her sang, ikke? Den blev et stort hit for Kool. Den blev Kool and the Gangs største hit til dato. Og den kom sgu også på US Billboard Hot 100. Den nåede hele vejen op på førstepladsen. Sådan. Og var samtidig også på Hot Soul Singles nummer 1. Den var nummer 1 på Hot Dance Club Play. Så det er den grad. Så hvis du har været på et dansegulv i 1980, så kunne du ikke undgå at høre Kool and the Gang med Celebration i hvert fald 1 gang i timen. Og den nåede både det var det helt store. Den nåede også nummer 1 i Canada, og i Holland og New Zealand nåede den nummer 2, og i Sydafrika nåede den nummer 2, og i Schweiz nåede den nummer 6. Så den har i den grad været et worldwide hit. Og det er jo en ganske simpel sang, der egentlig bare gentager hugget de fleste gange. Der er ikke så mange vers. Det er mest bare ligesom John Travolta i sidste uge. Selvom og der skal vi lige... Jeg vil lige lave en Jeppe Søe her. Okay. Jeg vil lige lave en Jeppe Søe her og sige, jeg sammenligner ikke Kool and the Gang med John Travoltas Let Her In. Det skal vi lige have på det rene. Fint. Jeg siger bare, at den her sang er altså også bygget omkring et hook. Hvad var det, du ville sige? Men til sangens forsvar, så er That's the Way I Like It altså heller ikke meget til forskel. Nej. Fordi der er altså heller ikke meget at skrive hjem efter. Ej, du var presset sidste uge med John Travolta. Ja, meget. Gonna let her in. Gonna let her in. Det var svært. Den der velskrevne sangtekst. Ja, hold da kæft. Men det her, det var så intentionelt. Det var meningen, at den skulle være simpel. Ja. Og nem at huske. Og i og med, at det er så stor en sang og kendt, så skulle der også komme nogle covers. Og den er blandt andet blevet coveret af Kylie Minogue. Den er også blevet coveret af Dragon. Hvilket var deres sådan eneste rigtige single. Og man ved jo godt, at hvis du opnår et hit ved et cover, så bliver du et one-hit wonder. Hvis dit første hit er et cover, så kommer du ikke længere. Nej, det skal man ikke. Det er musikreglen. Der kan du se Alien Ant Farm. Deres eneste hit var et cover af Smooth Criminal. Man hørte ikke meget til Alien Ant Farm derefter, vel? Det er jo det, når man ikke selv kan finde på noget. Det er nemlig lige præcis det. Det kan godt være, at du lige kan ramme guld ved at cover den rigtige sang på det rigtige tidspunkt. Men generelt, så er den ikke god.
Lad være med det. Men vi kan jo snakke side op og side ned. Om hvem, altså jeg mener jo klart, at Celebration burde vinde over That's the Way I Like It. Hvorfor? Og det er simpelthen bare fordi, at jeg kan bedre lide orkestreringen i Celebration. Jeg får mere lyst til at danse, når jeg hører Celebration. Celebration gør mig mere glad i låget, end That's the Way gør. Altså That's the Way kan jeg også rigtig godt lide. Jeg elsker Casey and the Sunshine Band. Men Kool and the Gang med Celebration vinder klart over den her, i min optik. Det synes du? Ja. Men det kan jo være lige meget, hvad du synes. Ja, eller hvad jeg synes for den sags skyld. Som vi siger i vores podcast Filmtrip, det rager ikke os. Nej. Det rager simpelthen ikke os, fordi at det er jer derude, der skal bestemme det. Det er dig, der bestemmer. Ja. Der er ude ved den anden side af højtaleren, eller hørebøfferne. Og jeg vil også godt sige, at hammeren den er faldet. Ja. I den grad. Ja. 75% af stemmerne går ikke til Celebration. Hold kæft, mand. Ikke nej, du. Not today. Nå, men så lad os da lige disco lidt ud. De går nemlig til Casey and the Sunshine Band. That's the way I like it. Woo! That's the way, I like it. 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 When you take me by the hand, tell me you're loving me. When you give me all your love and do it, babe, the very best you can. Oh, that's the way, I like it. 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 When I get to be in your arms, when we're all alone, when you whisper sweet in my ear, when you turn me on. Oh, that's the way, I like it. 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 Fra 1975. The Disco Banger. Vinderen af denne uges musikalske standoff. That's the way I like it. I like it. Selv Kibo vågnede op. Ja. Det tror jeg vist også, vi gjorde herinde i studiet. Det var dejligt. Ja. Tak til dig, der har stemt i den musikalske standoff i den forgangne uge. Når du hører det her, jamen så er der en ny standoff live på Facebook. Det er der, ja. Hvis alt går vel. Ja. Og den standoff, den kommer du jo til at bestemme den her gang. Det gør jeg, ja.
Har du en idé til, hvad det skal være? Og ja, det har jeg. Det har jeg simpelthen. Og det skal simpelthen være danske tv-temaer, der skal dystre mod hinanden. Jeg havde oprindeligt tænkt mig, at det skulle være Friends-temaet med The Rembrandts, I'll Be There For You, mod et unavngivet dansk tv-tema. Fordi det siger jeg lige om lidt. Men jeg blev enig med mig selv om, at The Rembrandts ville feje den sang af banen. Fordi at alle kan blive enige om, at The Rembrandts med I'll Be There For You er nok en af de bedste sitcom-sange, der er nogensinde lavet. Ja, det er instant click. Ja, instant like. Ja, og det vil være det samme med mig. Det bliver jeg nødt til at sige. Så derfor bliver jeg nødt til at skabe lidt konkurrence. Så derfor bliver det på den ene side, bliver det Superheroes med So Far. Okay. Fra langt fra Las Vegas. Ja. Og på den anden side har vi Adam Brix med Hvide løgne. Nej, hva'? Ja. Så okay, den bliver tough, tror jeg. Det er simpelthen langt fra Las Vegas mod Hvide løgne. Hvem havde den bedste tv-sang? Hvem havde den mest hookede tv-sang? Og der tror jeg godt, vi kan gå hen og skabe lidt konkurrence. Ja, og lidt konflikt måske også. Lidt konflikt også, ja. Der er noget til nostalgikerne her. Det er der. Det ene er fra 2001, den anden fra 98. Så når du hører det her, gå ind på En God Morgen, find os på Facebook, og så deltag i afstemningen om, hvem der skal vinde den her musikalske standoff. Den kommer ud, nu sidder vi og optager det her om mandagen, men når den er kommet ud på tirsdag, podcasten, eller i morgen, så kommer afstemningen også live senere på eftermiddagen, som det er sket de sidste par gange. Vi vil sige tak for i dag. Det er dejligt at være tilbage i det vante gemakker. Det var dejligt at se dig, Søren. Det var dejligt at se dig, Daniel, og det var dejligt at se dig, Kibo. Jeg tror også, at det var gengældt. Ja, det tror jeg også. Jeg tror heller ikke, vi er helt færdige med nus, faktisk, hvis vi skal være helt ærlige. Ej, hun har også noget tid endnu. Hun sidder og ser vanvittigt adorable ud lige nu. Som hun jo det er, fordi hun skal ud og skide, tror jeg. Så jeg ser også vanvittigt adorable ud, når jeg skal skide. Ja. Vil du godt være sød og gå nu? Ja. Fordi nu skal jeg altså skide. Nu skal jeg altså virkelig skide. Men inden at du kan komme ud og skide, Kibo, så skal du huske at lytte til os. Abonner på vores podcast i din vante podcast-app. Der kommer et opslag med podcasten. Tak til Jeppe Søe for at medvirke i dagens udsendelse. Tusind tak for det. Det var simpelthen så dejligt at have en journalistisk stemme igennem i det her program, og det er det jo nok noget, vi vil benytte os af efterfølgende også, når den næste store krise rammer. Indtil da... Jeg vil også godt lige have lov at slå et slag for vores tier. Ja. Vi er sgu lidt presset økonomisk, så hvis du godt kan lide, hvad du hører, så må du godt smide. Så overvej, om du vil smide en 10 kroner efter os, eller måske mere. Ja. Det må du altså godt. Enten per måned, eller per udsendelse, vi udgiver. Ja. Det mener jeg, man kan vælge inde på tier.dk. Det kan du. Du kan adjustere lige med det beløb, du gerne vil. Og nu kan du faktisk også vælge, hvad for et program, du har lyst til at... Altså hvis du har lyst til at donere til et specifikt program, som vi udgiver i Vibe FM regi, så du kan faktisk finde En God Morgen inde på tier.dk, og så vælge, at det er det, du gerne vil støtte. Du kan også finde God Eftermiddag. Ja, eller Popmix, eller Radio Heavy. Eller Filmtrip. Så det program, du har lyst til at støtte, jamen værsgo, og tusind tak, fordi du overvejer det. Tak du ved ikke, hvor meget det hjælper. Nej, og tak fordi, at du bare generelt lytter med. Vi har en fest, og det bliver så fantastisk. Vi er tilbage igen næste uge. Godmorgen. Godmorgen. Jeg elsker ikke min kæreste. Kære John. Jeg bor sammen med min datter og kæreste. Jeg elsker ikke min kæreste mere, og føler mig kun glad og fri, når han ikke er i min nærhed. Okay. Værsgo. Så er stemningen ligesom sat. Vi har købt et hus sammen for nogle år siden, så jeg kan ikke bare tage mine ting og flytte, da jeg skal købe mig ud af huset og finde noget andet at bo i. Kan du fortælle mig, når jeg kommer ud af det her forhold? Møder jeg en anden mand? Den håbefulde. Kære håbefulde.
Din kæreste har prøvet at give det lidt tid, for at se, om det ikke blev bedre imellem jer. Han ved godt, at det er alvor nu. I bliver enige om, at I skal fra hinanden, og i fællesskab komme af med huset. Du er dog bo til leje et andet sted, indtil huset bliver solgt. Der kan gå lidt tid, inden det er solgt. Du vil ende i et nyt forhold, som er godt for dig. Som altid er John positivt indstillet. Ja. Og kan se løsningerne. Og selvfølgelig har vi også... Vi skal jo have gang i noget gætværk, Daniel. Fordi næste lyder... Det er længe siden. Hvor er billederne? Kære John, jeg forsker i mine oldeforældre. Altså, det er lidt dejligt skrevet. Jeg kan huske, at jeg har set nogle fotos af deres hus og stuer fra København omkring år 1900. Hvor er billederne henne? Putte? Er det Putte? Er det Putte, der har skrevet? De ligger i en flyttekasse. Og hvor er min gas af vandmester? Kære Putte. Det er rigtig spændende. Lægger John ud med at skrive. Du skal nok komme til bunds i forskningen omkring dine oldeforældre og finde ud af dit ophav. Hvor sagde du, den var? Jeg tror, de er en flyttekasse. Billeder er altid en flyttekasse. Billederne er i en papkasse hos dig. Oh, yes. Ja, men hvorhen? Kan du score 2 point? Hvorhen? På loftet? Og det, altså, flyttekasser eller papkasser er altid på loftet. Jeg ser dem højt oppe i et skab. Ja. Og så lige en tilføjelse. Jeg kan se, at du har svensk og finsk blod i dine årer. Hold da kæft. Okay, den... John, han er stærkt tilbage. Han kan... Hvordan? Altså, som clairvoyant, hvordan ser man det? Det er bare sådan noget, John han kan. Ja, han kan... Nu er han jo også biolog. Ja, så det skal man lige under ham. Ja. Han kan simpelthen se, hvad for man skal under ham den evne. Jeg kan se, hvad for noget blod, du havde i dine år, efter jeg skar dig op. Så det var alt for John i denne uge. Ha' en mystisk dag.